Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne taske fra Depeche. Her fandt en super lækker bombebag, lavet i den her flotte arme grønne farve. Lækker blødt skind, som er rigtig, rigtig dejlig at på. Og det her det er altså en af de store modeller af en bombebag. Så den er lige så stor som en af de mellem skuldertasker. Modellen her kan bruges på flere måder, men jeg vil lige starte med at vise, at der er en stor lynlåslomme her foran, der åbnes her. Og så åbnes den ellers i toppen med lynlås. Og her kan vi tydeligt se, hvor stor den egentlig er, og hvor meget den kan rumme. Der er også en lynlåslomme indeni. Man kan bruge den som en regulær bæltetaske, lad den siddende på siden af hoften hernede. Eller man kan bruge den som crossover, så den kan hænge her foran, eller hænge ned på siden, eller helt om som værende en rygsæk. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig, eller kig forbi.